Jeg vil gerne se den chinchilla der. Ja, Lars han ryger. Ja. Ja. Du kan også bare kræve Lars en kop kaffe, fordi han gider heller ikke være herude. Hvad nu? Hvad vil du have? Det er bare, jamen det skifter faktisk op med sig selv. Ja, det er sandt. Og så laver du lige en øgning på lang tid. Hej Morten. Smag til den. Kom. Ja, hun er jo kanon. Og så sprang hun sgu over den og kom galt afsted sidste uge. Nå. Forrige uge. Der gik den frem i galop, da hun skulle hoppe op. Ja. Og så røg snablen. Kig hernede. Ja. Du vender også spoileren forkert, skat. Super, Katrine. Er de for lange, dine bøjler, eller hvad? Her da Signe var. Var hun det? Nej, det gør det ikke. Det er jo ikke bedre. Flot. Det er i hvert fald Brandstrup. Men de fik kræft begge to. Hun havde døde i løbet af 2 måneder. Det var lidt sygt. Ja, det er jeg på dig, Katrine. Ja, det er sjovt, var i starten, er den bare fuldstændig. Ja, men den er også. Nu fik hun den selv til løv. Og den... Ja. Som om alle de heste, jeg hopper til hvor roligt, så bliver de bare sådan lidt. Det gør ikke spor. Tak, Katrine. skide sjovt. Ja, dressuren, ikke? Ja. Vi har også noget liggende herhen, hvis I så vil teste, om hun er bange for Jamen, vi har faktisk også taget lidt kejler med og sådan noget. Ja, vi har også lidt af herinde, hvis det er. Ja, super. Vi skal lige prøve at gå hen imod en kejle og tage et flag og hoppe af og på og lige se, hvordan... Nå, kom. Ja. Meget styr på. Ja, dygtig. Benene godt. Venstre ben. Det er i hvert fald klar. Ja, fuldstændig. Det Venstre, kom. ja, Kom, godt, kom, kom, Katrine. kom. Kom, op fremad igen. Godt, Katrine. Super. Det synes hun er sjov i. Ja, den er så sød. Vi ser, hvad du kan. Hvad skal jeg nu? Hvad er du har gang i? Den stopper sikkert prompt op, når hun sætter sig op. Nej. Hvad? Godt, Katrine. Det var godt. Dygtig. Hvordan har vi aldrig prøvet det på det? Prøv til nok, Katrine. Fordi tror du kan komme derop? Nej, det tror jeg sgu ikke lige sådan, jeg kan. Jeg tror lige, man skal lidt til det. Det skal man, ja. Eller sådan noget, så den bliver ved med at gå. Ja. Der er ikke noget, den bliver lidt forskrækket. Det er også hurtigt fremme. Ja, det satte hun. Hop af. Kom. Godt, kom så. Ja, det var godt. Dygtig. Kom. Super. Nej, Katrine. Hop af nu. Godt, Katrine. Kom. Drej. Super. Ja, det er den sgu ikke sådan. Og kom. Nej, det er faktisk ikke godt, det er
Kom så. Dygtig. Og så i gang. Yes. Kanon. Ja, det er klart, den sgu fint. Skal jeg hente det der kejle? Godt nok sød i dressuren. Altså, den er meget Blød i munden. Det er blød i munden og Ja. bøjlig. Altså, det er nok det fra Vestern, vi tager med i dressuren. Så den måde, så vinder de meget med hinanden, men det gør rigtig meget i det, du har en blød Ja, hest. for søren. Du gør nærmest ingenting, Katrine. Og så har hun også en naturlig hals til dressuren. Ja, og hun har en meget det tænker jeg også. Ja, Hun har rigtig, rigtig let for det. Det er overhovedet ikke svært for hende sådan noget. super. Ja, det må man sige. Det er det, vi... Ja, det gør I jo. Det er jo Jeg det. ved, meget skal sådan træning ved en gang om ugen, så ved vi det. Det har de begge to. De har rammerne. Jeg ved godt, Ja, altså jeg skal ikke have sådan nogle grimme heste. Eller derude. Og de har rammerne. Det har de. de, Skal bare ja. have noget fylde. Ja. godt, Katrine. Ja, Det da. kan både være stærkt og langsomt. Ikke? For at Jo, man det kan er det der sådan, med, man hvordan vil man lyst finder til. sig Det kommer an på, tilbage. hvilket sted. Ja. Så fint. Og hun vil gerne gå frem, men det synes jeg ikke er et problem med hende. Vi har mere trænet, at hun også kan gå den langsomme galop. Ja, Det ja. har faktisk været mere det. Hun kan ride samlet sådan, ja. Og hvor fint, Signe. Ja, den går da også fint, den anden. Eller Kontra. Ja, det var godt. Ja da. Det er hårdt. de er så glade. Ja. Det er det bedste. Sådan. Hov, hvad skete der der? Tabte jeg dig? Ja, hvor blev du af? Nu står du ved siden af mig. Kom. Ja, kom så der. Hvad? Det var mærkeligt. Ja, Det er også mærkeligt for det hele lærer dig unoder, hva'? Ja, dygtig. Sådan. Er den dygtig? Ja, det må man sige. Ja. Nej, godt. Dygtig, godt. Kom. Hvad er det for noget så? Sådan. Flot. Nå, og hvad skal jeg så med det der flag der? Det er godt. Ja. Mener du det? Så er så for meget tøjlen på den træ. Sådan. Bare snapper og snakke Ja, til hende, så er den godt. der. Super. Hun tænker bare lige, hvad sker der? Helt nyt for hende. Og der er i hvert fald der er god sådan, ja. Det er også okay, hun reagerer på tingene jo. At hun lige siger, hvad har du gang i det? Ja. Bare fortsæt, kom. Ja, hun laver en god vendinger. Gør hun ikke det, Jens? Og udmærket i hvert fald, ja. Sådan. Super, Katrine. Den har været? Nå, okay. Det er en rigtig gummibold, der sidder på. Den har så meget stil. Noget af det spækker ud. Ja, det gør den. Ja, Og den er meget, meget fin. men er også meget mindre i form. Ja. Ikke også? Det Jamen, skal den jeg har slet sige. ikke den der. Nej. Jamen, ham vil man ikke kunne kende, hvis Nej. jeg red ham meget. Men altså, jeg vil vente om at så sige, han er også mere spinkelt bygget end den brune i det hele taget, ikke også? Ja. Men fin han hest, kan og- godt, han bliver en bolle, det var han sidste sommer. Så, Katrine. Så er det sikkert Rolig. enig. Ja. Hvad? Rolig. Jamen, han må sgu vende sig til det, men Ja. hvis han først får det, så... Ej, prøv at se, hvor sødt. Går lige lidt til siden der. Jeg ved ikke lige helt, hvad du har gang i. Han vil det så godt for en. Den første gang, vi satte en sadel på ham, der hang han Sådan.
Se der, så. Han 2 meter op. Oj, Katrine. Rolig. Nå, rolig.